Hvordan kan vi læne os frem i denne krop? Hvordan kan vi læne os frem i denne krop? Pege på andet end os selv med denne krop. Pege på andet end os selv med denne krop. Til mine piger. En lille klokke i sølv. Til mine piger. Bær i møre stofnet. Til mine piger. Olieplettede kjoler. Trådene spreder sig, så de ikke længere er stof, og materialet afslører sig selv.